Ja, nu skal jeg til at være telefonpige, altså. Jeg ved jo godt, jeg ikke vil være særlig god til det, fordi det falder mig svært. Jeg synes, det er meget, meget spændende, hvis vi finder ud af noget mere om den her verden og ser, hvad der sker med os begge to. Det er altså, fordi jeg så gerne vil have stoppet det der trafficking, jeg er med i det her program. Ej, Karen, altså. Jamen, jeg kan ikke gøre for hvad det. Hvad sagde jeg? Ja, men jeg vil ikke have den på ryg på. Nej, for du synes, du var for grim, og du havde nemlig... Jeg sagde, du skulle gå ud og prøve den på ryg inden. Altså, lige kigge det, hvad du gør, så er du bedre ud end mig. Jeg er ligeglad, så opdager jeg ikke det her mig, medmindre det ryger af. Nej, jeg skal se på det der på. Nej. Hvis han har, bliver fuldstændig forelsket i det forfra. Nej, men han har set det tidligere. Hvad synes han? Han ville overveje, hvis jeg sad nede på klinikken og kom ned og bukte mig. Det ville han. Ja. Nu går vi altså med hinanden, ja, eller? Ja, det gør jeg. Ja. Jeg tror virkelig, det er en fordel, at vi er ældre og modne og har levet et liv og ved lidt om os. De frække ting ved vi da meget om. Goddag. Susanne. Hej, Jo. Velkommen til. Kom indenfor. Ja. Er der gang med den? Lige nu er der. Okay. Sådan, der er okay. Det er vinterferie. Seduction gør skadage. Det har vi, ja. Frem til 04 hver dag. Ja. Nej, der er ikke nogen af pigerne, der modtager ringen. Det er altid piger, der giver. Ja. Hej. Det var nok meget glad, hvor du tog den. Ja, ikke? Jeg vil så gerne høre, hvad han sagde. Det var så, at om han kunne tisse på pigerne. Så siger jeg, nej, det kan du ikke. Det gør han i forvejen. Nej, det gør han ikke. Men hun tisser på ham. Det gør hun i hvert fald. Ned i hovedet, eller hvad? Der, hvor han vil have det. Hvor vil de helst tage det? De vil helst drikke det. Ej, nu må du altså holde op. Nu må jeg lige have noget kro. Pas på, der ikke er nogen, der tisser i det. Det vil sige, nu går vi forløbig klar til, at jeg skal tage den næste telefon, ja. Ikke? Ej, godt, det er mig, der skal tage den. Er du klar? Ja. Goddag, det er Seduction Girls. Hej, Niels. Der er Naja og Jackie. Har du set billederne af dem? Er der nogen, du helst vil have af de to? Ja, Jackie, hun er dansk-brasiliansk og en lille pige, ikke særlig stor, men meget, meget flot røv. Hun er god. Alt det der, altså, det er jo helt vildt. Jeg solgte jo pigerne, for jeg ville prøve det. Hun vil nedlægge erhvervet, og hun er jo fuldstændig fantastisk til at få solgt pigerne. De sagde, hvor store deres barme var, hvordan de så ud og hvad de kunne. Og det kan jeg godt love dig. Det gav mig myrekryb at stå og tale sådan om en menneske. Dominans, ja. Det har vi også. Du kan også få kæresteoplevelser oveni hatten. Det betyder, at de er skide søde ved dig og kysser dig, som om I var kærester. Der er noget, jeg har hørt for første gang i mit liv, der hedder kæresteforhold, kæreste et eller andet. Og der siger June, at kæreste, det er altså, at man får lidt kys og lidt forskelligt. Nej, vil det ikke være sjovt at prøve det måske i stedet for dominansen? Du vil gerne dominere, så du er ligeglad med kæreste. Du vil gerne have begge dele. Nej, det er da godt, du hører om det, at man også kan være sød og være kærester. Det er den nye dør, du synes, der er blevet åbnet. Karen er så god til at tale telefon. Og han snakker og snakker, og hun sælger det, og hun får dem til at sidde og gå ned i telefonen. Ja, hold kæft med, Karen. Kan du se hende nu på nettet? Hvad er de ikke på? Ja, hun har det, franske man skal have på. Franske bekanterier. Franske bekanterier? Jamen, det er ikke mig. Ja, men vi behøver vel ikke at snakke mere om det. Nu har du besluttet dig. Hej, hej, Niels. Åh, oh, hvor er du? Jeg kunne mærke, at han var ved at komme. Nu kan de så sidde der og mangle en kunde, ikke?